Velkommen til Tur Tour de Falster Edition. Hej Malte, pludselig var du der. Smil på læbe, hvor er din blå hat? Hej vloggen. Jeg starter den lige alene på Roskilde Allé, skulle jeg til at sige. Roskilde City. Jeg var sgu ikke med til at cykle sidste år. Lige frem, fordi jeg har lyst til at cykle i år. Men altså, med godt selskab og godt vejr, så bliver det sgu altid, det er sgu altid hyggeligt. Jeg er bare ikke et cykelmenneske, det er jeg bare ikke. Hej, længe siden. Jeg er nu også kommet med i bilen, og vi er nu på vej hen til Maria. Og vi skal have elcykler. Ja, det tror jeg ikke, jeg har sagt. Fordi vi er nogle lazy bitches, der cykler 25 km. Så that's nice. Yes, vi smed. Han knækkede sig hele vejen hjem. Her der ser I så racerne. Vi har også fået Maria og Amalie med. Ej, nu vælter den. Nej. Kira, du ser sej ud med din cykelhjelm. Thank you. Hvad har du med i din kasse? Jeg har pølsehorn og pestohorn med. Vi er nu ved stop. Officielle stop nummer 1. Vi har haft 2 mikropauser. Den er der, din scrunchie. Og nu holder vi lige en kortværig piknik. Hvor er det nogle flotte cykler, I har? Tak. Er det lejet? Vi har... Det er lidt lejet. Filmer du Maria eller mig? Det ved jeg heller ikke. Hej alle sammen. Velkommen til vores første stop. Vi er nået til det første stop. Vi er ved at spise snacks, og der var nogen, der råbte, skal kraftedeme ikke holde stop nu? Nå, ja, men vi spiser lidt lækkert. Vi er nu nået til andet stop. Jeg synes, det går virkelig hurtigt. Er det bare mig? Det gør det. Men det er lige cykler hurtigt. På vores små elcyklinger. Real fans know, at det var der, vi spiste frokost sidste år. Altså, jeg skal ærligt op og hente. Ses. Øl. Vi har nu holdt tissepause og en meget, meget lang pause. Jeg har ingen idé om, hvor længe vi har været her. Jeg har ingen idé om, hvor mange kilometer vi har cyklet nu. Men jeg tror, vi er halvvejs. Så måske en 10-12 kilometer tilbage. Ja. Det er altså gået meget stærkt. Og hvad synes det? Det er gået stærkt. Vores små elcykler. Vi er bare hjernet ud af. Vi er bare sådan... Vi har nu 5 kilometer tilbage, tror jeg. Amalie, hvordan har du det? Jeg har det meget fint. Jeg synes, det var hårdere sidste år. Men det er også klart, når vi har kørt på elcykler i år. Det havde været en 10 ud af 10, hvis jeg havde vundet en præmie. Jeg har ikke vundet en præmie. Speedy, Louise. Fuck, du zoomer bare. Jamen, jeg cykler ikke for at nyde det, jeg cykler for at komme frem. Same time, I'm not here to make friends, I'm here to win. Jeg kan godt mærke, at man begynder at få lidt ondt i nummen. Og i skridtet. Og min næse begynder at løbe lidt. Mit hjerte begynder at banke lidt. Jeg kan mærke, at jeg begynder at svede lidt i røven og sådan noget. Og Louise, hun giver den bare gas. Hun er i hvert fald 100 meter foran mig. That's a difference between me and you.
Because while you were sitting around, waiting, doing niche, I was out making moves. Perspective now. Vi er nu hjemme hos Maria. Vi har nu cyklet 27 km eller noget der omkring. Vores cykler sagde lige nogle forskellige tal. Men nu er vi done med at cykle for today. Og nu holder vi lige en midlertidig pause, og så skal vi noget is. Vi har nu fået is. Jeg har fået solbær og nougat. Det er Snickers med guf, men jeg synes virkelig, de var nære med guffen. Dårlig stil. Jeg har fået hasselnød og kinder med guf og ordentlig chilikrummet. Roskilde, watch out. Må jeg smage den der kinder der? Jeg har fået marcipanbrød. Med guf. I en ikke hjemmelavet vaffel. Det er altså hjemmelavet ud. Det er den ikke. Prøv at se bunden. Den skal være sådan helt klappet sammen normalt. Jeg kan godt se det. Og jeg har en i bager for resten. Det kunne jeg ikke se. Vi er trætte, og vi vil hjem. Konklusion er, at hvis vi har elcykler, så tager vi 45 km næste år. Vi er nu kommet frem til England. Vi er pt. ude i regnen, Maria.